Den 25. maj stemmer Danmark om den fælles patentdomstol. Hvad taler for, og hvad taler imod? Er det en god eller dårlig idé med en europæisk patentdomstol? Og hvorfor? Jamen, det er en rigtig god idé at have en europæisk patentdomstol. Jeg ved jo, at nogen siger det modsatte. Men lad mig lige sige, hvem drejer det sig om? Nogle gange er det godt nok at lytte til andre end politikerne. Og Danmarks Opfinderforening, Erhvervslivet, Dansk Industri og hvad det hedder alle sammen, de synes, det er en rigtig god idé, og det støtter jeg op omkring. Vi skal muligvis have en afstemning om det den 25. maj, samtidig med valget til Europaparlamentet. Det er nu engang sådan, at hvis man finder en rigtig god idé, og det er danskerne faktisk rigtig gode til, så kan man nu, når den her ting kommer, få patent i 25 lande ved at få undersøgt patentet et sted en gang. Og så siger man, det er også billigere. Nu har jeg spurgt meget ind til rundt omkring, hvor billigt er det så i dag i forhold til det, vi får ved et EU-patent. Så siger man faktisk, fordi der er meget forskel på, hvad et patent koster, at et patent i Danmark plus fire lande, som man skal have det i dag, den pris, man skal give for det, det er det, et EU-patent, der kommer til at gælde. Det betyder altså på et ganske almindeligt dansk. Det egentlig koster at lave et patent i Danmark og fire andre lande, det kan du få et patent i 25 lande for. Så er der også det i det, som man egentlig ikke har diskuteret endnu, at hvis det er sådan, at vi får et dansk medlemskab af enhedspatentet, EU-patentet, så skal danske dommere også være med til at bedømme i den region. Der vil komme til at ligge en regionsdomstol i Skandinavien, der er der danske dommere med. Så det er faktisk en rigtig, rigtig god idé, og det er noget, jeg har slået for igen mange, mange år, at vi får en dansk patentdomstol.